Først skal vi dog lige finde ud af, hvor vi er henne, og hvad der sker. Er der nogen af jer, der har oplevet noget rigtig underligt her for nylig? Find ud af, hvilken af de 2-3 skuespillere, som er på scenen, som jeg sætter til at skifte følelser på min kommando. Voldsom forelskning. Småsindssyg. Jeg kan ikke skyde dig, når min finger aftryk. Hvorfor tror du, at fingeren er med lige hovedet på? Næh. Halmballe. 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 Der er en hammerne lyd. Gå med dig for helvede, når jeg siger det. Skinderne sindssyg.